Kæmpegevær. The Rambo? Tror jeg på. Er den god overhovedet? Lad være med at køre lige gennem det her drej over til højre her, Martin. Hvor? Højre, den her vej. Hvad? Så ind her til højre. Så plejer der at komme her mange her i gyde. Ja. Jeg holder den har oppe. Den. Jeg holder oppe. Okay, den er svær at ramme. Prøv at sige det mildt. Okay, så ser jeg bare sådan en noob, bare kommer med sit stykke C4. Han dør endda selv på det, mand. Jo, meget godt. Sådan, dreng. Okay, den har ingen rekyl, den her, når den står på støtteben. Ej, det er sgu ikke ham, der har. Yeah, I've got an enemy soldier. Jeg lader bag. Wow, sygt at have op med at skyde på en mand. Og så kommer han bare og ligger C4, hopper væk, springer i luften. Og så for, sådan fortsætter han bare, mand. Ja. Så, altså, det er bare sådan en uge, mand. Det virker. Det er med nu. Jo, man sige. Der mounter bærer der. Fuck ham. Det fire, han er bare en helt ham der. Jamen han er så nede, mand. Jeg troede, du så ham på minimappet. Det gjorde jeg også, han kunne bare ikke ramme ham. Det gør, at jeg ved med alle hans kills, det på C4, som han bare gør. Så er han bare god. Ja, det er han. Altså han er sådan en type, der spiller sådan nogle her baner. Den her, Metro og ja, hvad der er, som er så små gyder og sådan noget, hvor man kan gøre sådan noget, der lort. What? Er han ikke dør?
mit sidste spil, så gider jeg fandme ikke med i dag, mand. Kæft, det går dårligt. Han er simpelthen allerede inden på B. Are you kidding me? You fucking kidding me, man! Han der, jeg tror ikke skidt på ham der MOED-motorbier der. Seriøst, at jeg... Jeg sidder og defuser, ikke? Og så fordi jeg får ramt min konsol knap du ved deroppe, ikke? Ja. Så fucking ring... Så begynder den at skrive ind mod lortet, så registrerer den slet ikke, når jeg skriver. Vent. Eller registrerer den slet ikke, når jeg... Hvad hedder det? Der... Fuck, B igen. Sæt på at gøre det. Fedt, så vi er ved med at spille lige en skudduel. Vi er ved bare. Der er ikke noget der. Så fedt. Åh, vi har perfekt mulighed at komme bag for dem op, Martin. Hvad? Vi har perfekt mulighed for at komme bag dem op. Er de? Nej, det var sgu ikke heroppe. Lad ikke huske mig. Det skulle sætte sådan en der. Sådan der, du er bare en helt med din RPG der, du er virkelig god. Are you kidding me? Øj, hvor er det nederen, man. Fuck, du gik meget liv! 25, en fuck, kan det lade sig gøre. Fucking lortebane, mand. Det var da for sindssygt, altså. Ja. Uha.